Der er en kultur i politiet om, at man ved bedst, og man altid har ret. Følelsen, jeg havde efter domsafsigelsen, var, at der gik sådan en klap ned. Jeg hørte hende tale. De fleste af os vil grundlæggende have tillid til, at retssystemet er retfærdigt. Der sker nok det i sådan en sag her, at der går lidt supertanker i det. Når man først har lagt sig på, det er sådan, den her sag skal skæres, så kører man ud af den vej. Jeg var i chok. På det tidspunkt mistede jeg fuldstændig tiltroen til det danske retssystem. Hvis man per automatik går ud fra, at politiet aldrig lyver, hvis man per automatik går ud fra, at der aldrig er misforstået korpsånd, så vil du heller aldrig nogensinde kunne bevise, når politiet rent faktisk laver fejl, eller når de rent faktisk tilbageholder oplysninger for ikke at tabe ansigt. I Danmark er vi trygge ved vores retssystem. Vi stoler på politiet, på at systemet er fair og retfærdigt. Men sådan er det ikke altid. Selv den stærkeste tillid kan brydes. Hvordan kan et manglende stykke papir til en værdi af 590 kroner ende med en 2 år lang retssag? En følelsesmæssig rutsjetur og alvorlige anklager, der kan ende med fængsel. Den her sag har efterladt mig med store personlige omkostninger, både på det personlige plan, på det private plan, men også på det arbejdsmæssige plan. I juni 2016 tager Kasper Tjernia en beslutning, der kommer til at forme de næste 2 år af hans liv. Kasper Tjernia er selvstændig dyrlæge og arbejder med heste. En sommerdag den 14. juni 2016 bliver en dressurrytter udtaget til EM i Tyskland på et afbud. Og det er ikke noget, man siger nej til. Når man transporterer heste ind og ud af Danmark, skal en embedsdyrlæge fra Fødevarestyrelsen syne hesten og udstede et sundhedscertifikat. Dokumentet beviser, at hesten er sund og rask. Men tiden er knap, fordi dressurrytteren er med på et afbud. Vi havde ikke nogen mulighed for at få Fødevarestyrelsen ud og lave den her sundhedscertifikat på hesten, så vi vælger at tage afsted. Jeg har set hesten. Hesten er sund og rask, og den er fri for smitsomme sygdomme, hvilket jeg også er uddannet til at kunne gøre. Hest og rytter bliver bedste placerede dansker til EM og vinder bronze på vegne af Danmark. På vej hjem fra ridestævnet i Tyskland bliver hestetransporten vinket ind til siden af en politibetjent. Vi ankommer til Rødby i Færgehavn på vej hjem fra EM. Vi bliver bragt til standsning. Selvfølgelig har vi ikke de nødvendige papirer, som det kræves. Vi ved godt, at vi har kvaret os. Det, som der normalt foregår, det er, at man betaler en bøde. Da Kasper Tjernia vender hjem, vil han for en god ordens skyld forsøge at rette op på de manglende papirer. Han ringer til Fødevarestyrelsen, dem der oprindeligt skulle have udstedt et sundhedscertifikat på hesten. Ja, jeg kan lige så godt lægge mig fladt ned. Vi er kørt uden en sundhedscertifikat. Er der noget, vi kan gøre? De bliver enige om, at han kan forsøge at skrive, at han står inde for, at hesten er sund og rask. Han er jo selv dyrlæge. Så det gør han i 2 dokumenter, som sendes på mail til den betjent, der stoppede dem ved grænsen. Der hersker ikke nogen tvivl om, at vi er fuldstændig bevidste om, at de kommer til at betale en bøde. Grunden til, at jeg gør det her, er jo egentlig talt også for at vise, at den her hest er sund og rask, og den ikke udgør nogen risiko for den danske hestebestand. Næsten 2 måneder senere får Kasper Tjernia et opkald. Det er politibetjenten fra grænsen i Rødby, der gerne vil afhøre ham. Men under afhøringen, så tager det sådan en lidt anden drejning. Faktisk en drejning, hvor man får sådan lidt en dårlig mavefornemmelse. Så dårligt, så jeg rent faktisk spørger betjenten, sig mig engang, er du ved at anklage mig for dokumentsfalsk? Hvorpå betjenten svarer, man fristes jo til det. Da han nogle uger senere skal underskrive afhøringsrapporten, tager sagen endnu en drejning. En alvorlig en. Jeg læser rapporten igennem, siger til den pågældende betjent, jamen, det er jo ikke helt det, der jeg har sagt. Og betjenten begynder så at argumentere, og vi modargumenterer hinanden, indtil at han egentlig talt fortæller mig, at jeg i øvrigt også er sigtet efter en anden paragraf 155, som jeg ikke aner at være.
Og det var sådan ligesom, wow, tøv lige en kende nu her. Altså, er det kommet så vidt? Berit Bro er formand for Selskab for Psykotraumatologi. Hun er det, man i dagligt tale kalder en krisepsykolog, med godt 30 års erfaring. Hvis vi oplever at blive anklaget for noget, vi bare ved, at det har vi ikke gjort, så får vi udfordret sådan nogle grundlæggende antagelser til tilværelsen, vi har. Vores grundlæggende antagelser om livet er, at livet er trygt at leve, at verden er retfærdig, at andre mennesker i bund og grund vil os det godt. Mødet hos politibetjenten bliver afbrudt. Kasper Tjernia beslutter med det samme at kontakte en advokat. Henrik Stagetorn bliver beskikket forsvarer i sagen. Der er heldigvis langt mellem dem, men du ser de her sager, hvor man dels så har man bare fået lagt sig fast på, at det er sådan, det skal være meget hurtigt i starten, og så nogle situationer, hvor man bare må konstatere, hvad der kunne gå galt, det gik galt. Og det her, det er selvfølgelig en af dem. Jeg har jo stadigvæk fortsat egentlig tillid til retssystemet, så derfor siger jeg, okay, fint nok, nu lader advokaterne, og der kommer nok ikke nogen sag ud af det. Det må bygge på en misforståelse, det her. Men 4 måneder senere får han en besked i sin e-boks. Det er en indkaldelse til personundersøgelse. Her udspørges man om en række meget personlige oplysninger, selvom man altså ikke er dømt endnu. Der vil være nogle spørgsmål, blandt andet spørgsmål om man er udsat for incest, kommer man ud af en misbrug eller alkoholiseret familie, hvad er din uddannelse, alle mulige ting, hvilket er meget grænseoverskridende. I marts 3 måneder senere modtager Kasper Tjernia den officielle tiltale. At nu står jeg lige pludselig fra at være sigtet til tiltalt, hvilket kom som et stort chok for mig. Ydermere så har jeg jo selvfølgelig også været inde og læse endnu mere om det, at den her paragraf, som jeg så er anklaget for, kan give op til et halvt års fængsel. Der begynder den første fortvivlelse, afmagt. Hvad nu? Jeg står til et halvt års fængsel. Hvad skal der ske? Jeg skal i retten. Hvordan er det at være i retten? Alle de her spørgsmål dukker op. Det er det usikre element. Jeg har aldrig nogensinde oplevet sådan noget før. Hvis vi er i en situation, hvor vi oplever, at vi får et større og større kontroltab, og at vi ikke rigtig kan tage indflydelse på vores liv, så bliver vi jo rystet ud af balance. Og hvis det bliver værre, så bliver vi rystet ud i det, vi sådan lidt populært kalder at være i krise. Efter tiltalen går der yderligere 3 måneder, før han skal møde i byretten. Man går faktisk for, selvfølgelig med den der følelse af, at jo, det skal nok gå. Så bliver der ribbet op i det, så daler man i humøret, og så begynder man at tænke over tingene. Jeg står til et halvt års fængsel. Nej, jeg har stor tiltro til retssagen. Du forsøger at glemme det, men det ligger hele tiden og ulmer inde bagved, at du er anklaget for noget. I maj 2017 bliver Kasper Tjernia afhørt i byretten af forsvarer og anklager. Det samme gør Fødevarestyrelsen og politibetjenten, der stoppede dem ved grænsen. Fødevarestyrelsen bakker op om Kasper Tjernias forklaring, men betjenten mener, at han allerede ved færgelejet så de papirer, Kasper Tjernia selv har udfærdiget. Hele humlen handler om, at betjenten påstår, at jeg har lavet de her dokumenter før afrejse, og han har set de her 2 dokumenter, da han bragte os til standsning. Hvilket ikke er sandt, eftersom de papirer først er blevet lavet dagen efter samtale og råd af Fødevarestyrelsen. Der sker nok det i sådan en sag her, at der går lidt supertanker i den, forstået på den måde, og med det udtryk mener jeg, at når man først har lagt sig på, det er sådan, den her sag skal skæres, så kører man ud af den vej, og så skal der altså meget til at afvige på et tidligere tidspunkt. For at få endegyldig bevis for, at Kasper Tjernia taler sandt om, hvornår hans dokumenter er udfærdiget, indleverer de hans computer til undersøgelse ved politiets egen cybercrime-afdeling. Retssagen bliver udsat. Vi får rapporten. Min advokat ringer til mig og fortæller, at der er et positivt resultat, og de medgiver os, at det her dokument er oprettet dagen efter, vi kommer hjem fra EM. Anden gang Kasper Tjernia møder op i byretten er næsten et halvt år senere.
Han har denne gang både Fødevarestyrelsens vidneudsagn og den tekniske rapport fra politiets cybercrime-afdeling på sin side. Jeg var ved relativt godt mod, lige indtil jeg fik dommen. Byretten finder ham skyldig. De troede alene på, at betjenten havde set de her 2 dokumenter nede ved fadevelaget, til trods for, at vi jo havde alle beviserne og vidneudsagn. Altså, jeg synes, det er problematisk, at man har så svært ved at kunne tilsidesætte en forklaring fra en embedsmand eller en politimand. Men jeg synes, man oplever, at man ser det her, at hvad skal jeg sige, systemets kollegialitet, at man gerne vil fremstå samlet, at det kan være et problem i nogle situationer. Jeg havde bare skrevet, at hesten var sund og rask, hvilken den også var. Fra det til egentlig talt at få 7 dages betinget fængsel, betaling af sagsomkostninger og en bøde på 20.000 kroner for at skrive, at en hest var sund og rask. Jeg var i chok. På det tidspunkt mistede jeg fuldstændig tiltroen til det danske retssystem. Hvis vi er udsat for en uretfærdig anklage, og vi bliver ved med at have den der fornemmelse af, at ligegyldigt hvad vi tager fat i, så kan vi ikke rigtig ændre den retning, sagen tager. Og så mister vi bliver mere og mere sårbare og føler os mere og mere udsatte og får mere og mere udfordret den grundlæggende tillid til andre mennesker. Hvem kan man stole på? Og hvad kan jeg stole på? Og hvad skal der til, for at de forstår, at jeg taler sandt? Peter Sæger har tidligere arbejdet som anklager for politiet og kender systemet indefra. I dag arbejder han som forsvarsadvokat og ekstern lektor i jura på Aarhus Universitet. Der er i vores retssystem en meget stor tendens til, at man lægger vægt på betjente og myndigheders udtalelser eller forklaringer. Og det er der af den simple grund, at hvis et retssystem skal fungere, så er man også nødt til at, som udgangspunkt at lægge vægt på de retshåndhævende myndigheders efterforskningsresultater. Det er klart, selvfølgelig er man nødt til det. Men det er også nogle gange min erfaring, at det går for langt. Nogle gange laver de fejl, og nogle gange, heldigvis sjældent, lyver de. Der findes flere eksempler på, at politiet har fremstået utroværdigt i de senere år. Sagen om en politianklager, der blev sigtet for at have instrueret politibetjente i at komme med falske forklaringer i retten i en større sag om hashhandel. Syd- og Sønderjyllands politi, der hævdede, at de ikke anvendte magt mod en gruppe flygtninge, der vandrede på en dansk motorvej. Fotos og vidneudsagn fortalte en anden historie. Tibet-sagen, hvor politiet med benspænd og skiftende forklaringer har forsøgt at benægte, at man gik efter demonstranter med tibetanske flag, da den kinesiske præsident var på statsbesøg. Der har været eksempler på en mand, der blev udsat for et livsfarligt halsgreb af en anholdende politistyrke. Jeg tror, der var 6 betjente til stede, og det var ikke muligt at få de pågældende betjente til at sige, hvem der havde taget det livsfarlige halsgreb. Og Rigsadvokaten må opgive at føre en straffesag mod betjentene i den forbindelse, fordi der er jo ingen af dem, der havde set noget eller kunne huske noget, og det kunne nok ikke være helt sandt. I byretten vælger Kasper Tjernia og hans advokat Henrik Stagetorn på stedet at anke dommen til landsretten. Det kan ikke være rigtigt. Det kan ikke være rigtigt, at jeg er blevet kendt skyldig. Til trods for mit vidneudsagn, Fødevarestyrelsens vidneudsagn, en rapport siger, at jeg har udfærdiget de her dokumenter dagen efter jeg kom hjem. Så derfor så vælger vi at anke den på stedet. Og simpelthen, at det her, det kan ikke være rigtigt. Det er super vigtigt, at folk de tør at tage kampene på den ene side. På den anden side så er jeg også fuld forståelse for de mennesker, der ikke orker det, fordi udsigterne til rent faktisk at vinde over nogle myndigheder, også selvom man har ret, er jo relativt lille, netop fordi der er en indbygget forudsætning i vores retssystem om, at det betjentene siger, og det de skriver i deres rapporter, det er rigtigt. Et halvt år senere, i maj 2018, sidder Kasper Tjernia i Østerlandsret. Men retsmødet starter slet ikke som forventet. Inden mødet overhovedet går i gang, så bliver anklageren så kaldt, det er nye anklager, der er på, bliver så kaldt ind i enerum sammen med dommerne. Advokater og jeg kigger lidt på hinanden. Henrik kigger stadigvæk også lidt og siger, at det kunne han ikke rigtig forstå, hvorpå han så bliver kaldt ind.
Og kommer faktisk ud og så siger, jamen dommeren har kigget på sagen inden. Og de kunne faktisk slet ikke se, hvorfor jeg egentlig talte. Der var rejst tiltale på mig, fordi jeg er ikke offentlig ansat. Nå. Kasper Tjernia er anklaget for paragraf 155, som omfatter misbrug af sit hverv i offentlig tjeneste. Men som privatpraktiserende dyrlæge er han altså ifølge landsretten slet ikke omfattet af paragrafen. Det kan godt undre, at man ikke på et tidligere tidspunkt har overvejet, er vi overhovedet inde i paragraf 155. Anklageren vælger alligevel at fortsætte retssagen, og både Kasper Tjernia, Fødevarestyrelsen og betjenten vidner en gang til. De første to fortæller samme historie som i byretten, men betjenten ændrer nu sin forklaring. Under det første retsmøde fortalte betjenten, at han desværre ikke havde taget nogen fotokopier af de påståede dokumenter, fordi fotokopimaskinen nede i Rødby ikke var særlig god. Til det nye retsmøde, altså i landsretten, sagde han, at han ville gerne rette det. Det var ikke en fotokopimaskine, de kun havde dernede. Det var en telefax. Og min forsvar begyndte jo at spørge igen, jamen, har du ikke haft en mobiltelefon, du kunne have taget de her billeder? Den var løbet tør for strøm. Han havde ikke beslaglagt dokumenterne, som han jo ellers, som forsvaret påpegede, var i bemyndigelse til, fordi han er politiet. Det havde han ikke gjort. Han havde ikke lånt en mobiltelefon af sine kollegaer. Alle de her ting havde han ikke gjort. Det eneste, han havde, som han sagde under det første retsmøde i byretten, det var, at han havde sit grundnotat. Så nede ved grænseovergang ved Rødby var der ikke lavet nogen bevissikring. Altså det svarer lidt til, hvis jeg skulle prøve at sammenligne sådan lidt populært tilfælde, at hvis jeg blev taget med 10 gram hash i lommen, så viser det til betjenten, så kigger han på det og siger, det kan du bare putte ned i lommen igen, og så ringer jeg til dig på et senere tidspunkt. Det vil jo aldrig forekomme. Jeg tror, at når politiet enten lyver ved at sige, at de ikke kan huske noget, eller der er jo få eksempler på, at der er sådan decideret bliver afgivet urigtige forklaringer, så tror jeg, at det er for at beskytte enten deres sådan egen integritet, altså sikre dem selv mod at blive retsforfulgt for en fejl, de har begået, eller på grund af misforstået korpsånd. De 6 dommere og domsmænd vælger enstemmigt at frikende Kasper Tjernia. Endelig. Det har så taget næsten 2 år minus 14 dage. Den her sag, som der egentlig gik ud på, at jeg havde skrevet, at en hest var sund og rask. Men den søde smag af frikendelse kommer med en bitter eftersmag, da han læser landsrettens begrundelser i domsbogen. Så står der jo rent faktisk, at landsretten tror på betjenten, til trods for min vidneudsagn, Fødevarestyrelsens vidneudsagn og politiets tekniske rapport. Jamen så sidder man tilbage med den følelse af, at jeg er frikendt. Ja, det var også på rette tide. Og så alligevel sidder man med den der følelse af, jamen landsretten tror på betjenten. Selvom landsretten altså stadig tror på politibetjentens forklaring, slår den også fast, at Kasper Tjernia ikke har gjort noget forkert, og at der heller ikke er grundlag for videre at anklage ham for bedrageri, hvilket anklageren også forsøgte at foreslå. Retten forsøger ligesom at dække ind over betjenten, men selvfølgelig kan de også godt se min sag og frikende mig, så man forsøger ligesom at glatte det ud og gøre alle glade. Man kan sige, at der er en kultur i politiet om, at man ved bedst, og man altid har ret. Næsten 2 år, utallige advokatmøder, retsmøder, kontortimer og vidneforklaringer senere, er Kasper Tjernia efterladt med en frifindelse. Men tilliden til det danske retssystem har taget alvorlig skade. Min erfaring efter alt det her med det danske retssystem, det er, at jeg ikke tror på det længere. Jeg har siddet tilbage med en følelse af, at man forsøger ligesom at dække over sine egne. Man forsøger at være lidt kollegiale. Jeg har mistet min tiltro til det danske retssystem. Alt er respekt, der er rigtig mange betjente derude, som der gør et fantastisk stykke arbejde. Men jeg sidder også tilbage med den følelse af, at der er sgu også lidt brodne kar. De fleste går ud fra, at når politiet siger noget, eller siger, at de har gjort noget, så er det rigtigt, hvad politiet siger. Og det er ikke altid, at vi oplever, at vi kan komme igennem med det modsatte synspunkt. Det kan være meget svært at bevise, at det ikke er sandt.